Hej med jer inde i Jyske Bank. Som I ved, så har jeg planlagt at sætte nye reklamer på. Det er den her bil, den står herovre. Der vil jeg fortælle lidt om Jyske Banks holdning til, at det her er en joke. Og jeg vil opfordre folk til at gå ind i Jyske Bank og spørge, hvad det er for noget, der står på bilen. Som I kan se, så er der jo kommet nye klistermærker, i hvert fald på denne her. Og jeg gør det da meget klart. Jeres kunder skal gå ind til jer og spørge, om det er sandt, det der står på bilen. Og hvis det ikke er det, jamen, så synes jeg da, at jeg skal svare dem. I stedet for at bare sige, at det er en joke, det her. Ikke? Det er ikke en joke. Det her er sandt. Men tag det som en joke, og så har vi det jo sjovt sammen. Ikke? Kan I have det rigtig godt med jer? Fortsat god kamp, og jeg håber, I hygger jer lige så meget som mig. Hej!